Yes, velkommen til videoen. I dag skal vi for første gang i over 2 måneder, i hvert fald ud at se Superliga. Nu var jeg her så i onsdags, der var han så ikke med. Måneder skal vi ud at se fodbold herude. Det er FC Midtjylland, der møder Lyngby. FC København tabte jo til Esbjerg i fredags, så 1-0, så vi kan vel komme med hele 7 point foran. Jeg nu håber, at vi holder Midtjylland, men nu må vi jo se. Vi går i hvert fald ind til kampen nu. Oh!
første halvleg, Brand spiller 1-0 til Midtjylland. Målscorer Anders Strand. 12-0. Kan jeg spørge, hvad spiller han? FC Midtjylland, de slår Lyngby med 2-0, uden at FCK's fejl for i fredags er tæt, da de tabte til Esbjerg med 1-0. Vi vinder 2-0, der med 7 points forspring ned til FC København i forhold til kampen af danske mennesker. Jeg vil takke for longen, siger tusind tak for at du med. Like, subscribe, vi ses igen, når der kommer ind i videoen. Hej.